Og til at runde af, der vil jeg slutte i den helt super afdeling, nemlig med moralens vogter, som lige vil give os en lille opsang her på falderæbet. Velkommen til dig, Pelle Klumpfeber. Hvad er det, du har lavet for nylig? Det er en slags janteloven møder de 10 bud. De 10 bud, ja. Ja, det er en slags seksuel moralkodex. Ja. Det er en slags regler, som vi alle sammen kan overholde, og måske et eller andet sted allerede godt kender. Hvor har du fået ideen fra til en sådan ting? Ja, det er nok mest mine personlige erfaringer, men jeg tror, det er noget, vi alle sammen kan bruge og nikke genkendende til. Jamen, så lad os prøve at nikke genkendende til det. Lad os prøve at se et par stykker af... Ja. Eller lad os få se det hele, det faktisk. Rigtigt? Jeg havde egentlig... De skal lave som stentavler, ja. Men ham, hookeren, han havde lige fået noget med nogle gravsten, der skulle laves. Okay. Først. Ja, men lad os prøve at se de 10 bud. Det er de 10 bud. Først nummer 1. Du må ikke bedrive hår for lånte penge. Nej, det er rigtigt. Det må man ikke. Fordi det er ikke ens egne. Nej, det er rigtigt. Heller ikke pengene. Nej, det er rigtigt. Nummer 2. Er det rigtigt. Nummer 2. Du må ikke kæle for din næstes hegn. Hvorfor ikke det? Fordi hvis det er frostvejr, så hænger man fast. Det er rigtigt, ja. Jeg har spist bananer i en uge. Er det rigtigt? Her er 3. Du skal elske og ære din næste hustru, bare hun ikke er totalt for klam. Det kan jeg give dig ret i, ja. Hvis hun lugter af de der sorte oliven under fødderne. Jamen, det gør man jo ikke, jo. Eller hvis hendes krop er smurt ind i det der, man gemmer agurker i om efteråret. Fryseren? Ja. Ja. Det er rigtigt. Okay. Du må ikke binde din næste for stram. Det gør herrenas. Præcis, det er rigtigt. Det er ligesom, som Reimer Bo siger. Det gør herrenas, siger han. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt nok, ikke? Det siger han. Du skal elske og ære din næstes penis og holde den hellig. Kan du så forstå det, Marianne? Ja. Fordi det skal man. Det er rigtigt, ja. Du må ikke nedfryse urin, det ødelægger vitaminerne. Okay, hvorfor? Hvad skal man så gøre? Det lærte jeg af at spise grapefrugt, der var frossen. Jeg fik det ikke bedre. Det er rigtigt, ja. Det er det samme med urin. Ja. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Du må ikke smitte en rig dame fra Torbæk med gonoré. Det går ikke væk af sig selv. Og det gør det faktisk. Man skal bare lade som ingenting. Er det rigtigt? Ja, ikke? Du må ikke gå ind på din næste værelse uden at banke på. Kan du så forstå det, Marianne? Ja. Inden du sætter væk, der er lige en ting. Mangler der ikke 7 og 9 på den der? Nej, det er fordi, at 7 og 9, det er syndige tal. Hvordan er 7 og 9 syndige? Fordi at 7, 9, det er 79. Det er en syndig stilling. Nej, du tænker på 69. Nej, jeg gør ikke. Jeg var ikke engang født i 69. Nej, men... Det var der andre, der var. Brian Adams for eksempel er født i 69. Brian er et syndigt navn. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Brian er et godt dansk navn. Nej. Brian Adams er en god dansk ven af fyr. Det er ikke noget, det der er ikke noget syndigt i. Skal ikke prøve at skyde skylden på andre? Ja, det er rigtigt. Jeg skammer mig også. Ja, det er godt. Ved du hvad, jeg synes, at du skal gå ud og forlade det i sten, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja, ikke at det er papir, vel? Nej, det er rigtigt. Ja, tak for det. Selv tak. Ja, farvel.